kæreste henne? Jamen, hun skulle mødes med de andre eks-piger, så jeg ved faktisk ikke, hvor hun er. Jeg har ikke set hende. Jeg er hængt ud sammen med Kasper og Frederik indtil videre. Ja. Du er fuld gang i den? Jeg er fuld gang i den. Jeg har faktisk ikke set andre. Så nu ser vi, hvad der sker, og det starter vist lige med showet. Jeg glæder mig. Vi har jo hørt lidt rygter om, at din søde kæreste måske er gravid. Det håber jeg ikke, hun er. Fordi jeg har to børn, så... Skal du ikke have flere? Ikke som det ser ud lige nu. Jeg vil gerne lige nyde tiden. Nu er mine børn ved at blive så store, så at starte forfra, det overgår jeg ikke lige nu. Det overgår jeg simpelthen ikke. 2-3-4 år, så er jeg ved der igen. Så I skal ud og feste helt amok i aften, både dig og Sej? Altså, jeg skal ud og feste fuldstændig. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har været i byen, så i aften skal der ind over nakke. Jeg glæder mig. Hvad er der sket herop? Jamen, vi er gået i gang med lidt botox og lidt filler, og ja. Men over den her tid, hvor man går ned og får nogle rynker, ikke, så kan man så godt gøre noget ved det. Det får man en lille blot mærke af, eller? Ja, jeg har fået det i går. Jeg har fået skudt noget ind i her, så... Spændende. Ja, jeg glæder mig til at se, hvad der sker. Hvad har du af forventninger til i aften? Jeg glæder mig, man. Jeg var ikke med sidste år, for jeg var med i X, der var i gang med optag, så jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvilket show der kommer i aften. Ja. Ved du hvad, du må nyde din aften, og tak for det. Selv tak.